Godmorgen sammen. Det er dag den 6. april. Klokken den er blevet 11, og jeg er vågnet for omkring en 20 minutter siden. Jeg stod sent op, fordi jeg i dag først skal møde klokken 12. Og derfor starter vloggen også sent, men det er okay, for jeg har kun ét modul. Og jeg skal ikke arbejde, så jeg har hele dagen til at lave alt muligt hyggeligt. Jeg skal træne, jeg skal med min kæreste, hun kommer lidt senere i dag. Det bliver fedt. Vægt i morges sagde 72,1, hvilket er 100 gram fra min laveste urin, hvilket er 72. Så ramte her for nogle dage siden. Da jeg var med laveste urin, havde jeg ikke spist nok, og jeg spiste meget, meget tidligt og stod sent op. Så man kan sige, afstanden mellem jeg spiste, var jeg rigtig, rigtig stor. Så det satte min vægt lavt ned, plus jeg ikke spiste alle de kalorier, jeg skulle have. Så derfor vågnede jeg meget lidt. Det er for nogle dage siden, og nu har jeg spist normale kalorier, og nu vejer jeg 72,1, så det er skridt i den rigtige retning. Hvis jeg ikke har fortalt om det, så har jeg det her dokument, som jeg lavede før, hvad hedder det, jeg startede med at cut. Hernede der er mit virkelige straf på bunden, hernede er mit split. Det her er ikke helt holdt, men det er heller ikke splittet, der kommer til at betyde sådan utrolig meget. Her er de daglige weigh-ins, hvor jeg har skrevet datoer ned. Hele lortet, og så herude der er der en gennemsnits weigh-in, som man så gør, man kan sige, hver søndag. Så lægger man hele ugen til weigh-in sammen og skriver ned, man kan sige, hvor meget man har tabt i gennemsnit i forhold til sidste uges gennemsnits weigh-in. Så, men altså, man kan se på min gennemsnits weigh-in, passer det meget godt med, at jeg har tabt cirka 1 kilo per uge i forhold til sidste uges gennemsnits weigh-in, hvilket var mit mål, så det er jo også dejligt. Samtidig får jeg også en eller anden form for confirmation, at jeg ved, at hvordan min krop virker, hvis du forstår, hvad jeg mener. At jeg ved, at jeg skal spise de her kalorier, så taber jeg mig det her i gennemsnit på en uge, hvilket jeg har gjort. Så det er rart at vide, at man kender sin krop, det lyder måske lidt mærkeligt. Men det der med, at man ved, hvor meget man skal spise for at tabe sig så meget, og man skal spise x antal kalorier for at tage så meget på over en måned eller en uge, eller hvad det nu skulle være. Hvilket er en af de ting, jeg synes, der er rigtig, rigtig vigtigt at få lært. Men det er ofte noget, der tager lidt længere tid, og man skal lige noget tid ind i sin træningskarriere, før det ligger sådan helt på plads. Jeg skal til at lave noget morgenmad lige nu, og fordi køkkenet ser ud som det gør, så kommer jeg ikke til at se det færdige resultat. Men der kommer jeg til at lave den røg, så putter jeg noget kyllingestykker i, en lille smule ost. Jeg regner med at lave 2-3 hele æg og 2-3 æggehvider. Så passer det meget godt med, at sammen med en protein cookie. Jeg har fået sådan en god mængde kalorier ind her i starten af dagen, kan man sige. Efter skole, der tager jeg op og træner. Det betyder også, at det her det faktisk bliver mit pre-workout meal. Det bliver nok forholdsvis lang tid efter, nok 2,5-3 timer før. Men det kan jeg godt klare mig på. Vi skal op og træne noget bryst, og det skal nok blive top crispy. Dagens morgenmad, 300 gram med chili kakao, en MyProtein protein cookie med white chocolate almond smag, og så 3 hele æg, 2 æggehvider, en lille smule ost og noget kylling, lavet om til noget røgæg. Samlet morgenmad, fuck det er godt. Post morgenmad vil min macros være 84 protein, 50 kulhydrat og 30 fedt. I alt 831 kalorier. I kan se, det er, hvad jeg spiser lige her. Så 830 kalorier, det er en forholdsvis stor morgenmad. I my opinion, i hvert fald på en cut. Men nu, da det bliver mit pyrkør med, laver det stort med vilje, så det kan give mig en masse energi til træningen. Vi har fået tøjet på. Dejligt outfit. Nu skal vi op til et modul. Men inden vi skal det, skal vi faktisk lige op i Fakta. For at hente ekstra til drengene, for jeg satte nogen ind i køleren i går. Den er ikke fokus overhovedet. Bare for at hvis vi skulle have æblen nu, så bare lige hygge sådan en iskold ekstra. Det er sgu altid dejligt. Så hurtigt ned Fakta, køb dem, op i skole, hygge. Yes. Fem stykker. Yes, yes. Det er sådan, at alle de der dækster har også sjovt. Godt, jeg lige skal med. Shit.
Og skabet er tomt. Så som om vi kan lave noget. Okay, så ser det også bare lige ind alt det der sådan, eller det er bare sådan en kronik eller en lille ja, det er han faktisk. Kan jeg faktisk godt? Vil du se eller hvad? Ja, det vil jeg faktisk gerne se, Jakke. Ah, det var sindssygt, Jakke. Skal jeg gøre det igen? Hold det ved, hold det. Det var næsten flot. Åh, det var fucking svært at holde dig, ikke? Lige rundt om sådan en. Kælder meget. Lammeben. Lammeben. Lammeskak. Ja. Jeg kom hjem og fået tøj på. Jeg købte en ny form for tanktop ting, som er meget løs en. Ligner faktisk lidt, hvis I ser Christian Wismarns video, hvor han skærer sin t-shirt op. Det ligner faktisk meget sådan en. 100 kroner. Meget simpelt. Jeg synes, jeg så godt ud i den. Arrogant. Pissegodt. Men jeg synes, den var dejlig. Og den var træne i dag. Se om den er god til at træne, eller bare skal bruge den som en eller anden form for lifestyle slash normal ting at have på. Så vi skal op og træne nu. Jeg regner med at lave meget, meget lidt bryst, og så fokusere lidt mere på isolationsøvelser til skulder og triceps. Hvilket jeg har gjort de sidste 5-6 træninger måske, som jeg synes har givet min albue en eller anden form for pause for tunge pres. Som jeg føler har hjulpet, at det gør lidt så ondt. Jeg har ikke så mange smerter generelt. Skide, skide godt. Og så bruger jeg også glucosamin sulfat, som forhåbentlig også kommer til at hjælpe. Jeg har kun taget det i en 5-6 dage nu måske. Måske en uge. Så ikke super lang tid. Jeg regner med, at man kan sige, at virkningen kommer efter et par uger. Det kan godt være, at jeg lige går under research i det. Men det er der regnet i hvert fald med et par uger, før der begynder at ske sådan rigtige ændringer. Pyrogat kombi er lidt hudag. Bliver pyrogat straight to the face. Og en koffeinpil på 200 mg. Så 360 mg koffein. Into my body, så en scoop ind i munden, vand, top crispy, og så lige en koffeemølter, så vil det være, hvad hedder det, nok energi for mig. Jeg skal bare have en regel, der ligger træning, så jeg har lidt smule ondt i hovedet lige nu. Ved ikke hvorfor, det kan godt være, at min hat den strammer lidt smule. Det kan faktisk godt være derfor, det kan godt være, lidt så den anden træner. Så hovedpinde ikke rigtig bliver et problem med at træne. God dag alle sammen. Det her, det er ikke træningen fra den dag jeg filmede selve vloggen, men som stod lige der fra den 15. marts. Forklaringen kommer i klippet bagefter træningsklippet, så der kan I lige få lov til at høre, hvorfor jeg ikke lige filmet af denne træning. Men det vi skal snakke om i den her video er det samme man kan sige som titlen på videoen kommer til at hedde, hvilket forhåbentlig kommer til at være kendt i din krop, tror jeg. Noget i den stil i hvert fald. Og med det, der mener jeg ikke bare som i kendt i krop sådan generelt, men mere sådan en bodybuilding slash kost- og træningsfokuseret mening. Vi starter lige med at snakke lidt om kosten, kan man sige. Som vi vist også snakke en lille smule om i starten af videoen. Der snakker jeg en lille smule om det der med, at
at vide, hvor mange kalorier man skal indtage for at tabe sig, hvor mange kalorier man skal indtage for at tage på over x antal dage, uger, alle de der forskellige ting. Så det der med at kende sin forbrænding, at kende sin krop, hvordan den virker i forhold til kalorier, træning, hvor mange meget forbrænder, i de forskellige ting, man gør. Så det vil jeg lige hurtigt snakke om, at der er en måde, man kan sådan gøre det så nemt som muligt. Jeg ved ikke, om det er meget nemt. Nogle vil tro, at det er meget. Man synes, det er meget arbejde, men jeg vil helt klart sige, at i længden er det virkelig noget, virkelig, virkelig noget, der kommer til at være en god ting at have gjort. Så det, man kan gøre, det er, at man kan starte med at gå ind på nettet, og så kan man finde en helt normal ligning, der finder ens ligevægtsindtag. Det er sådan meget gennemsnitligt, og den er også lavet for et gennemsnit, så det kommer ikke til at være 100% præcis. Det man så gør, det er, at man tager sit, eller man kan sige, når man skal have i baghovedet, det er, hvad man laver i løbet af ens dag. Er man meget fysisk aktiv, eller er man ikke så fysisk aktiv? For eksempel mig, som går i skole, hvis jeg bare tager en normal dag, hvor jeg ikke arbejder, så går jeg i skole, det er sådan meget gennemsnitlig dag fra 8 til 13.35 for eksempel, hvor jeg normalt sidder ned. Derefter går jeg hjem, så sidder jeg for det meste ned, redigerer, sidder og slapper lidt af, I don't know, laver nogle forskellige ting. Men jeg er ikke sådan super fysisk aktiv i min hverdag, udover når jeg arbejder, hvor jeg så står op og går rundt. Så de dage, hvor jeg arbejder, der forbrænder flere kalorier, fordi jeg bruger min krop mere. Og på de dage, der spiser jeg også noget mere. Ikke sådan super meget, men et par hundrede kalorier mere, fordi det er i hvert fald det, jeg forbrænder, når jeg, man kan sige, er på arbejde. Men du har i hvert fald for den der ligning fået x antal kalorier, som den så vil fortælle, at du skal spise for, I don't know, at tage på at bulke. Undskyld, nej, det er det ikke. Det er mig, der lige husker forkert. Men ligevægtsindtag, det man altså skal indtage for at holde sin vægt. Det man så gør, og jeg har snakket med den her video i nogle videoer før, men der har ikke været så, man kan sige, in-depth. Men det man så gør, det er, at man spiser de antal kalorier, den fortæller dig. Derefter, altså det gør man over 7 dage, og så skriver man sin vægt ned hver eneste morgen. Og det er meget vigtigt, at man vejer sig på samme tid, under samme, man kan sige, at det er, altså i hvert fald om morgenen, efter man er på toilettet i undertøj, eller hvis man er helt crazy, så kunne man gøre det nøgen. Men i hvert fald hver som morgen efter toiletbesøg, så man er så præcis med sine vejninger som muligt. Det skriver man så ned i løbet af en hel uge, finder gennemsnitsvægten. Hvis man er taget på, så er man lidt smule over sit, man kan sige, ligevægtsindtag, og hvis man taber, så er man under. Jo mere du har tabt dig, jo mere du har taget på, kommer selvfølgelig an på, om hvor meget højere eller hvor meget lavere du ligger i forhold til dit rigtige ligevægtsindtag. Så det du så gør, det er, hvis du nu har taget på, nu tager vi bare et eksempel på, at du har taget 500 gram på, så sænker du din kalorie 100-150. Og igen, gør du det samme, en uge med ligevægtsantal kalorier, minus til 100-150, og så gør du det samme med vejder morgen hele ugen, skriv det ned og finde gennemsnitsvægten. På et eller andet tidspunkt, der vil du have en uge, hvor du har holdt din gennemsnitsvægt rigtig, rigtig præcist. Når man kan sige, hvis man i slutningen af ugen har taget 50 gram på, så kunne man eventuelt prøve endnu en uge med samme antal kalorier for at være præcis. Der kan have været nogle forskellige ting, der kan have været 100% som ugen før, men der, hvis man er rigtig, rigtig tæt på at finde sit ligevægtsindtag, så kan man køre det 2 uger i træk for at være endnu mere præcis. På den måde, der finder man sit meget præcise ligevægtsindtag, og det er også noget, lige man skal huske. Det er, hvis man, man kan sige, i starten, da jeg begyndte at træne, der vejede jeg cirka, hvis jeg ikke husker helt forkert, 65 kilo, og nu vejer jeg lige i dag i hvert fald 71,8. Men da jeg var på bulk, sådan helt på toppen, der vejer jeg 77, og jo mere man vejer, jo mere er ens, jo større er ens ligevægtsindtag. Jo mere muskel man tager samtidig, eller jo mere muskel man har på sig, jo flere kalorier forbrænder man. Så undskyld, hvis det var en lille smule rodet den her. Jeg håber, I har forstået, hvad jeg har ment. Jeg har ikke sådan super lang tid til at lave det her kommentar, fordi jeg skal bare arbejde om meget snart. Så jeg skal lige have altså det her til at render, så yes. Jeg håber, I har nyt det indtil videre, så håber, I vil nyde resten af videoen. Så blev jeg færdig med træningen. Det I så, det var ikke det jeg trænede, fordi der var for mange mennesker til at kunne få filmet mig ordentligt, så jeg valgte bare at lade være. Så jeg havde nogle clips til års fra noget brysttræning, tror jeg det var, som jeg så kommer til at se i stedet for. Jeg regner med at snakke over det, og det er derfor jeg valgte ikke at filme, fordi uanset om det er træningsklips fra i dag, eller det var træningsklips fra sidste uge, så lader jeg snakke om det, det samme. Så det vi skal nu, det er at vi skal ned og hente noget gavepapyr, fordi jeg skal lige pakke sådan nogle gaver ind.
Hun kommer her i aften, og jeg skal lige ud og hente hende, så det skal vi lige have noget fat i. Så det er bare nogle gaver ind lige nu. Vi håber, det er lidt langt. Jeg er ikke skide god til det, men det stod lidt bedre. Jeg er selvfølgelig under pres, for jeg skal ud og hente, så jeg skal ind og hente sådan, jeg ved det, om noget, der ligner 5,5 timer. Og jeg er rigtig, rigtig sulten. Og kunne egentlig godt bruge noget mad, men vi venter lige med det, til jeg er færdig med det her. Det kommer ikke til at tage super lang tid. Jeg har købt et ophold til os på et hotel, og så har jeg købt noget, det er sådan den store gave, kan man sige. Og så har jeg... Ej, nu går det galt. Og så har jeg købt noget proteinflæk til hende, og så har jeg købt... Ah, fuck. Og så har jeg købt sådan nogle perler, fordi hun gerne vil lave hjemmelavet smykker. Vil jeg synes rigtig, rigtig godt. Det man kan sige, de gaver, jeg har købt til hende, hun er godt nok fødselsdag næste uge. Men hun er hjemme på det tidspunkt, så jeg føler, at det er nemmere at gøre det nu i stedet for. Det bliver skide flot, det her. Men nu vil jeg ikke have sko til det, så det går nok. Nu er der vist brug for en hurtig oprydning. Mikker du? Eller var det en elendig transition? Yes, vi har fået ryddet en bedre op. Sådan jeg skal jo ligge der. Bare, det er stadig ikke det mest well looking room. Men det er sådan noget bad. Nu skal vi bade, og så skal vi ind og hente. Sådan ja. Yes. Vi har lidt smule travlt, men det skal vi i hvert fald ned. Sådan ja. Hun har måske haft den i 40 eller 50 år. Altså, det er lidt larm. Burgers aftensmad. Fjerde dag i træk faktisk for mig, at jeg skal have burger. Tag rygsæk. Men vi kan godt i rygsæk. Der er jo godt i rygsæk. Men hvad sker der så med mormor? Ja, bedstmor. Jamen...